I et land som Danmark er det en udfordring at beskytte bygningerne mod vandindtrængning i soklen og den nederste del af facaden. Denne udfordring skærpes yderligere af bygningsreglementets krav om, at der skal være niveaufri adgang til alt støttet boligbyggeri, både fra indgangsdøre og fra terrasse og altandøre. Byggeskadefonden ser mange forskellige løsninger på niveaufri adgang og desværre også rigtig mange svigt og skader. I mange tilfælde etableres den niveaufri adgang ved at hæve terrænet op til samme niveau som gulvet. Det er ikke god byggeskik, da overfladevand kan trænge ind og forårsage skader på gulve og vægge. Skaderne kan blive så omfattende, at hele gulvkonstruktionen skal omlægges, og boligen derfor er ubrugelig i en længere periode. Problemerne forstærkes, hvis byggegrunden er lavt liggende, hvis terrænet falder ind mod bygningen, hvis jordbunden ikke er egnet til nedsivning, eller hvis omfangsdrænet fungerer dårligt eller helt mangler. Problemerne har især vist sig ved de senere års kraftige regnskyl og skybrud, som klimaforskerne forudser flere af i fremtiden. Det overordnede budskab ved etableringen af niveaufri adgang er, at løsningen skal holde vandet væk fra bygningen. Byggeskadefonden kan pege på 2 byggetekniske robuste løsninger: udførelse med rampe eller udførelse med en drænrende. Den byggetekniske mest sikre løsning er at placere gulvoverfladen mindst 150 mm over terræn, og derefter udligne niveauforskellen mellem terræn og gulv ved at trække terrænet partielt op til indgangen eller etablere en rampe. Rampen skal udføres med en hældning på 1-20 eller mindre. Vandindtrængning ved døråbningen kan forhindres med en drænrende med rist over. Den anden løsning er at etablere en drænrende langs hele soklen. Terrænet uden for drænrenden lægges i niveau med gulvet, og der sikres niveaufri adgang via en rist over randen. Løsningen forudsætter, at terrænet falder væk fra bygningen, og der ikke sker ophobning af vand på terræn, f.eks. som følge af traktose. I den mest anvendte udførsel af randen lægges en stenseng af større sten oven på filtergrus, som leder vandet ned til et omfangsdræn eller til et selvdrænende lag. Randens sider holdes på plads af betonfliser eller lignende ud mod det omgivende terræn. En anden randeløsning er udlægning af stålrender med drænhuller i bunden eller decideret afløb, som tilsluttes afløbssystemet. Drænrender kræver regelmæssig tilsyn og oprensning, så randerne holdes fri for plantevækst og lignende. Byggeskadefonden har 3 overordnede anbefalinger til bygherrer og projekterende. Vælg placering af bygning samt sokkelløsning i forhold til terrænforhold og drænforhold. Vælg en løsning på niveaufri adgang, som holder murværk eller facadebeklædning fri af terræn. Den byggetekniske bedste løsning er at lægge bygningen højt og skabe niveaufri adgang via rampe til indgangspartiet. Læs mere om niveaufri adgang og andre af Byggeskadefondens anbefalinger på vores hjemmeside www.byggeskadefonden.dk.